Peter Bækman, en kamp mod AB taber 2-0, eller 2-1 hedder det. Hvad sidder du tilbage med sådan det sidste, du husker? En ærgelse, synes jeg egentlig. Fordi jeg synes egentlig, vi gør sindssygt mange ting rigtigt af det, vi har forberedt inden. Står solidt på banen, har den disciplin, der skal til at spille mod AB. De vil rigtig gerne leve på deres omstillinger. Så rigtig langt hen ad vejen, synes jeg egentlig, vi gør tingene rigtigt. Vi må også erkende, at vi skaber for lidt. Så en ærgerlig følelse, jeg synes nemt, vi kunne fortjene point. Skive, de vinder i fredags 2-1 over Esbjerg. I får så ikke 3 point i dag. Var det endegyldigt top 6, der muligvis forsvandt i dag? Nej, det var det ikke. Vi er stadigvæk helt ud, fuldt ud med. Vi har en kamp i hånden stadigvæk, som vi spiller på onsdag. Selvfølgelig en svær kamp, men når det så er sagt, så top 6 fylder ikke sådan satens meget for os lige i øjeblikket. Vi skal have etableret os, så vi bliver mere stabile. Og jeg synes, nu har vi spillet først mod FCK, og så mod Frem her, hvor vi har set rigtig solid ud. Det gjorde vi faktisk også i dag. Minus i dag, det er, at vi skaber ikke de samme chancer, som vi gjorde mod Frem og i pokalkampen. Så ærgerligt, men nej, jeg synes ikke top 6 er væk.